En by i provinsen er en dansk politiserie, som blev sendt på Danmarks Radio fra 1977 til 1980. Der blev i alt lavet 17 afsnit. Her er vi på vej over Lillebæltsbroen, som blev brugt som indledning i alle episoderne i By i provinsen. Den nye Lillebæltsbro blev bygget i perioden 1965 til 1970 og indviet den 21. oktober 1970. Serien foregår i den fiktive danske provinsby Svanbjerg, hvor den københavnske kriminalinspektør Eriksen og den lokale kriminalassistent Samuelsen sammen må opklare en række forbrydelser. I hovedrollerne ses blandt andet Henning Moritzen, Jens Okking, Birgit Sadolin, Tommy Kenter og Dirch Passer, men også ret mange andre folkekære skuespillere. Den første lokation er her i Ballerup, og det er Ballerup Gamle Rådhus, som blev brugt som politistation i tv-serien. Bygningen her er fra 1935, og den er ret nem at genkende, når man står på stedet og har set tv-serien. De der runde vinduer der, de afslører, at vi er det rigtige sted. Her er der en scene, hvor Poulsen, som er kriminalassistent og spillet af Tommy Kenter, han går ind på politistationen. I serien er der også flere korte klip, hvor man ser folk gå ind og ud af politistationen. Og der er også en lidt længere scene, hvor Henning Moritzen, som spiller Eriksen, og Jens Okking, som spiller Samuelsen, de står og snakker. Det er scenen her, og der har jeg prøvet at finde de rigtige vinkler fra tv-serien. Her, hvor de står og taler sammen, der kan man også skimte nogle bygninger i baggrunden, og det er huset her. Her, hvor politifolkene de løber ind i bygningen, ja, der kan man også sagtens kende stedet. Scenen her er optaget på samme lokation, men bare filmet ud mod vejen. Og det er der, hvor Tommy Kenter, han kommer til at køre ind i Henning Moritzens bil. Og der bliver han ret sur. Der kan man kende bygningerne her i baggrunden. Den her store hvide bygning er også utrolig genkendelig. Så tager vi videre her til byen Veksø, som ligger i Nordsjælland. Og det er her, man har optaget scenen med tankstationen fra afsnit 1. Da man ser Tommy Kenter ankomme til byen, ja, der er det her på Spydbakken i Veksø, der kan man nemt kende svinget. Så er vi fremme ved tankstationen og værkstedet, eller i hvert fald hvor det lå før i tiden, for stedet her er meget ombygget, som det også kan ses på billederne her. Dog kan man kende nogle af husene over på den anden side af vejen. Her hvor skuespilleren Benny Hansen står og snakker med sin kone, ja, der kan man også kende det lille hvide hus på den anden side af vejen. Her er et gammelt billede af værkstedet, og her er den præcise vinkel, hvordan stedet ser ud i dag. Ja, der er virkelig ikke noget at genkende. Og det er bygningen her, som blev brugt i serien. Tankejeren, som bliver spillet af Benny Hansen, ja, hans kone dør under mystiske omstændigheder i deres hjem. Er hun faldet, eller er hun blevet skubbet ned ad trappen? Efterfølgende bliver begravelsen holdt her, og der er vi taget til Hersted Vesterkirke i Albertslund. Her har jeg været at optage før. Det var da jeg lavede mine lokationsvideoer om Sønnen fra Vingården, som er en gammel Morten Korch-film. Når jeg er på lokationer som den her, er det skægt at sammenligne murstenene i væggen, eller ting fra den her, for eksempel den her lange mur her, den er også meget genkendelig.
Her hvor Henning Moritzen, som spiller Eriksen, han sidder i bilen, ja, der skulle han nok ikke rulle vinduet op, for man kan faktisk se kameramanden. Så er vi taget til Taastrup, hvor Chimpansen ligger, som er et værtshus. Der er også optaget et par enkelte scener her. Der kan man også godt se, at stedet har forandret sig en smule. Hotel Prinsen i Roskilde var inspiration til postgården i tv-serien Matador, men der blev ikke foretaget nogen optagelser der. Lige på gaden nede foran hotellet, ja, der er statuen af Alice Nørgaard. Det, der skal forestille Hotel Gribsholm i tv-serien, er i virkeligheden Hotel Prinsen, der ligger her på Algade i Roskilde. Her er en scene, hvor Henning Moritzen han går ind på hotellet, og der kan man også sagtens kende bygningen. Her har man så til tv-serien fået lavet et stort skilt og sat på hotellet Hotel Gribsholm. Her har vi taget bilen og kørt tilbage til Ballerup, hvor vi startede i den her lokationsvideo, og endt her ved Rådhuset, hvor der også er optaget en enkelt scene. Og det er den her, hvor Henning Moritzen han kommer kørende i bilen. Der kan man sagtens kende bygningerne i baggrunden, og da han går ind på Rådhuset her, som skal forestille Svanbjerg Rådhus, er det også til at kende. Det her er den første video om lokationer fra tv-serien En by i provinsen, og når nu jeg alligevel er i Ballerup, vil jeg godt give et skud ud til, hvad jeg synes er Danmarks bedste pølsevogn, og det er den her, der hedder Bjarnes Pølser. Hvis man synes, man har set den før, ja, så er den faktisk med i noget. Sonny Soufflé Chok Show, der ser man den også her, hvor brødrene Bispe kører væk i deres bil. Skal jeg så af rullen? Fug!